anledning af kirkegårdåret handlede Golden Days Festivalen i 2013 om filosofi. I hele hovedstadsområdet blev der sat spørgsmålstegn ved den måde, vi har indrettet samfundet på, og vores forhold til begreber som kærlighed, lykke og angst. For dem, der havde afskrevet filosofien som So Last Year, bød festivalen på en værktøjskasse, der var publikums billet til at begynde at betragte verden med det filosofiske blik. Man kunne altså starte festivalen med Platon og slutte med Foucault. I samarbejde med Ny Carlsberg Glyptotek åbnede festivalen med alle festers moder af en togafest. Togafesten kan man allerede læse om hos Platon, hvor filosofer som Sokrates til tidens drikkegilder dyrkede både krop, ånd og sjæl. Man diskuterede og blev underholdt af atleter, akrobater og musik. Til Golden Days moderne symposium Toga Live var oraklerne hentet ind fra Delphi. Gladiatorer tørnede sammen, glassene var fyldt med skarntydesaft, mens en akrobat indtog Vinterhavens kuppelrum. Mange lagde vejen forbi togaskræderen, den antikke stejling, eller fik vasket fødder i det romerske bad. Kvartetten Parian spillede græske hyldesange, mens den norske kunstner Jenny Wahl rystede salen med skinger gudindesang. Og de vilde ynglinge fra Synd og Skam bragte publikum helt ned i Colosseums undergrund. Festivaler behøver ikke kun være fællessang og fadøl. Toga Live bød på mange muligheder for at blive klogere. For eksempel kunne man gå til akademiske foredrag om det græske symposium, opleve kloge filosofer i hed battle, eller afprøve sin viden i en hardcore filosofi-quiz. Golden Days er en festival, der kombinerer det underholdende med det faglige. Projektet er slet og ret at udbyde viden på festivalform.